Her har jeg så været inde og prøve at bruge vores faceplate og vores parametrerbare blok sammen. Og som I kan se, så er jeg gået online på en PLC. Og jeg har været inde og sætte nogle digitale indgange på min auto switch og min manuel switch. Jeg får signalerne startet, får et signal, når der er alarm. Så udover det, så har jeg koblet et mærkeord på, som er en integer, på vores status hernede. Og så har jeg en digital udgang på os. Så vi må prøve at se, om det virker. Det første, jeg vil prøve, er at se, at den er manuel off. Og det er jo fordi, jeg hverken har manuel on eller auto switchen på. Så nu kan vi jo starte med det og prøve at sætte den til i automatisk. Vi drejer altså switchen over på auto. Og ser, at den skifter over til at vise, at den er i auto mode herovre. Det næste jeg gør, det er, at jeg så kan prøve at sætte den i manuel on. Når jeg får den i manuel on, I kan se her, så starter jeg jo min motor med det samme. Og jeg går ind og sætter udgangen herinde. Min M1 startet signal bruger jeg faktisk ikke inde i min blok. Det var faktisk en fejl, som da jeg lavede i video nummer 1. Men den kan man jo gå ind og ændre, hvis man har lyst til det. Og vise, hvornår det er, den er startet. Jeg får også min alarm på hernede. Og den har jeg taget på digital input 3. Så den tænder jeg lige for. Og der kan man så se, at den går over, siger stop. Og går over og blinker. Der satte jeg den i manuel on igen. Så det er den måde, som den lille faceplate her hænger sammen med den parametrerbare blok herovre. Der kan man jo hurtigt hive nye blokke ind til sin motor 2, 3, 4, 5 og derudad. Og meget hurtigt hive det her faceplate ind over i HMI og tilføje sit statusord til det.